Kan du optage den? Nu optager den. To sprog. Nu recorder den. Nu får den instructions. Kommer vel ikke til at knæve her, vel? Ja, nu kan I se, hvordan I lander. Ja, det skal nok blive vores tur.
Ikke lige hoppe så meget. Han ser ud til at have det meget godt. Thank you. Yes, very good.